Lad os gå til højre nu. Vi kommer tilbage nu. Vi er tilbage nu, der. Går den anden vej nu? Hvad? Vi går den anden vej. Ja, jeg går den anden vej nu. Det er sgu det godt. Ja. Ja. Jeg tror lige prøve at se det ud, den bare. Nå, der er... What the fuck, hvad er det? Hør I det? Ja, I hørte det. Sindssygt. Shit, så går det ikke. Kom vi fortsætter. Læg mærke til, at lyset det stank. Ja, det er Seriøst, jeg slukker nu. hvad? Seriøst? Nej, det slukker ikke. Jeg slukker tænder. Jeg slukker tænder. Det er jo ikke bare, vi slukker tænder. Det bliver ved med, det er lidt fremme. Ja. Fuck, man. Shut. Det lyder som noget glas eller sådan noget. Wow. Jeg gider ikke gå dernede, mand. Det er jo... Man kommer i fortsætte den her vej. Vi fucker ikke noget ramme. Det er fandme også. Ja, det var en mærkelig oplevelse. Jeg føler ikke, at der er nogen, Det er et mega uhyggeligt sted, det her. Alle de ting, der sker. Ja. What? Hvad? Der kommer også af bøs. Så du kan lidt være lidt anden i det her, mand. Bare hold kameraet på jer selv, mand. Hvad gør vi? Ja. Bare stå tæt på hinanden, Film, hold den ved dit ansigt. Okay. Ikke sige, I ikke kan høre det der. Hvad gør vi? Hvem kan ikke høre det der? Hvad gør vi? Lad os bare gå videre, vi kan jo ikke bare stoppe op. Så er det der, så er det der. Så det gav mig et shot, det der. Skynd dig. Det siger jeg. Ikke sige, jeg kan høre det. Løb. Min ben, man, hjælp mig, man. Hvorfor forlod I mig? Fuck. Mit ben.